Hvad er pronominer? Pronominer er en bestemt ordklasse, der kan træde i stedet for et substantiv eller en sætning med substantiv som kerne. For eksempel, The children were sad, they had no chips left. Her er children subjektet, der bliver erstattet af they i nummer 2 sætning. Pronominer inddeles i 7 undergrupper afhængig af deres bøjning og funktion i sætningen. Personlige pronominer. Personlige pronominer bruges til at henvise til personer eller ting, som er beskrevet tidligere i teksten. De personlige pronominer bøjes i person, tal og kasus. Subjekt-kasus bruges, når et ord står som subjekt, og objekt-kasus bruges i alle andre situationer. For eksempel, Søren has a sister, and he loves her very much. I eksemplet er Søren og he subjekter, og he bøjes i subjekt-kasus. Sister er objektet i første sætning, og derfor bøjes pronomenet her i objekt-kasus. Possessive pronominer. Der findes 2 former af possessive pronominer på engelsk. Den korte form, som står foran et substantiv, hvor artikler plejer at stå. Det er f.eks. mig, your osv. Og den lange form, som står alene, og det er f.eks. mine, yours osv. Interrogative pronominer. Der findes 5 interrogative pronominer på engelsk. Who, whom, whose, which og what. Disse pronominer bruges ved spørgsmål. For eksempel, who was the girl at the party? Who, whom, whose bruges kun om personer. Whom bruges ikke så ofte i talesprog, men mere i skriftsprog, hvor det normalt står efter en præposition, eller i formelstil som direkte eller indirekte objekt. Which og what bruges for det meste om ikke-personer, men kan da også bruges om personer. Et eksempel med en ikke-person, which ice cream would you like? Og et eksempel med person, which of the boys are most talented? Relative pronominer. På engelsk er der 5 relative pronominer. Who, whom, which, that og whose. Pronominerne bruges i en bestemt type ledsætning til at henføre til et ord i den tidligere sætning. De resterende undergrupper er demonstrative pronominer, refleksive pronominer og indefinitte pronominer. På dansk bruges pronomenet man ofte. For eksempel, det er nødvendigt at lave lektier, når man går i gymnasiet. På engelsk findes en direkte oversættelse ikke. Hvordan skaber man den slags sætninger på engelsk? Det indefinitte pronomen man erstattes med andre pronomener. For eksempel, it is necessary to do your homework when you go to school, high school. Hvad er relative pronomener? Hvordan afgør man, hvilke af de 4 relative pronomenerne man skal bruge i en sammenhæng? På engelsk er der 5 relative pronomener. Who, whom, which, that og whose. Pronomenerne bruges i en bestemt type ledsætning til at henføre til et ord i en tidligere sætning. Det, der er afgørende for valget af pronomenet, er, om det bruges om person eller ikke-person, og om relativsætningen er definerende eller parentetisk. Who og whom bruges kun, når ordet henviser til en person. Which bruges kun om ikke-person. That kan både henvise til en person og ikke-person. En definerende relativsætning giver en nødvendig oplysning omkring, hvem personen er. For eksempel, the girl that we met yesterday has just passed her exam. En parentetisk relativsætning giver også en ekstra oplysning, men ikke nødvendig for at afklare, hvem personen er. Britney Spears, who cut off her hair, has just released her new album. Who, whom og which kan både bruges i definerende og parentetisk relativsætninger, hvorimod that kun bruges i definerende. Hvornår må man bruge whom i stedet for who? Whom bruges i både definerende og parentetiske relativsætninger, men kun når pronomenet står som objekt eller indirekte objekt, eller når det styres af en præposition. Derudover bruges det mest i formelsprog, hvorimod mange foretrækker at bruge who i talesprog. Hvordan bruger man when og where som i relativsætninger? When og where bruges, hvis det, der henvises til, er omkring tid og sted. For eksempel, my bed is where I sleep at night,
Og yesterday, when I was sleeping, I had a sweet dream. Og opgave 11, nummer 9. Han vendte tilbage til det sted, hvor ulykken var sket. He returned to the place where the accident had happened. Her bruges where, da det er et udtryk om et sted.